Fuck foråret. Velkommen til. Hej, hvad sker der? Er I klar? Hvad sker der? Er I klar? Det er mærkeligt. Hej YouTube. Eller hvad man skal sige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her lige nu, men jeg har en idé om, fordi jeg gerne vil uploade nogle videoer igen. Fordi at jeg har fået en anden form for motivation til, at det er det, jeg skal. Eller idé om, at det er det, jeg skal igen. Så, kort opsummering. Siden jeg stoppede med at uploade på YouTube, der har jeg simpelthen... jeg flyttet hjemmefra, væk fra mine forældre. Det kan man også se lidt på sidste video. Det kan man også se på, hvor jeg sidder, hvis man har fulgt med før. Jeg er blevet student. Ja. Wow! Jeg har sabbatår, så jeg arbejder og sådan noget. Så det er cirka det, der er sket, tror jeg. Udover det, så er der ikke sådan sket så meget. Men nu må vi se, om der kommer til at ske noget på YouTube. Fordi at, jeg har fået en idé om, at det kunne være sjovt at starte lidt op på det igen. Jeg kan ikke love noget om, hvor mange videoer der kommer, hvor ofte de kommer. Eller noget som helst. Jeg har nogle idéer om det, men det er ikke noget, jeg vil love på nogen måde. Fordi det her, det er bare noget, jeg gør, fordi jeg synes, det griner, og fordi det er sjovt, og fordi det er hyggeligt. Så må vi se, om der er nogen, der gider at se det med min syge humor. Men jeg skal snart på skiferie, så der håber jeg, at det snart kommer noget. Og jeg håber, at vi ses igen. Er det sandt? Det er vist. Så, bye bye. Ja.